Hej Krebs, hvor er det dejligt at se dig. Jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig her for juli måned. Jeg vil lige starte med at sige, at det her selvfølgelig er en generel læsning, og hvis du ønsker budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så skriv en besked til mig enten inde på YouTube-kanalen eller på min Facebook-kanal. Facebook-kanal på min Facebook-profil, din klaverjant Vikis Tarot. Når det så er sagt, så vil jeg også lige sige, at mine ydelser og mine priser kan du se under tjenester inde på min Facebook-side, sammen med en lille kort tekst om, hvad de forskellige ydelser, jeg har, de går ud på, og hvad de koster for den sags skyld. Men lad os komme i gang. Den her læsning, den gælder for krebs, sol, måne og ascendant. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er knægtenes, stavenes knægt. Amen. Altså, det er for tidligt at begynde at vrøvle, fordi jeg er ikke engang nået halvvejs med de her læsninger endnu. Men det handler om, at tingene går rigtig stærkt for dig i juli måned. Der er fart over feltet. Du ved, hvor du vil hen, og du ved også godt, hvordan du kommer derhen. Og det går eddermame stærkt. Så tag dig i jagt, fordi jeg tænker, det er godt nok ikke mig, der skal stå i vejen for dig. For så bliver man da godt nok kørt midt over. Fordi der er ild i røven på dig, rent ud sagt. Der er, gløder under hovene, og den her hest løber virkelig stærkt. Så der er fuld fart frem. Når vi taler om stave, så handler det om at være grounded. Og det kan måske være svært at forstå, når vi taler om et tempo, der er så hurtigt, men du har brug for, at tingene går lidt stærkt. Og du har brug for, at der ligesom sker noget nyt og noget spændende, og spændende kommer der i hvert fald til at være her i juli måned. Altså i det hele taget er det overordnede tema for juli måned for diverse stjernetegn, det er en fejring af kærligheden. Der er rigtig meget kærlighed derude, og det er også, selvom man er fastsat i et forhold, og måske er det i virkeligheden varmen, der stiger os lidt til hovedet, men det er altså kortene, der kommer med budskaberne, og universet, det er ikke noget, jeg sidder og opdigter. Men når det så ligesom er sagt, så kan du ligesom se, hvordan at det her festfyr det ligesom får sat gang i den her knægt, og der er altså fart over feltet. Han bærer på hesten den her røde kappe, og rød, det er et spørgsmål om lidenskab. Så det er altså noget, du brænder for. Det er altså noget, du virkelig er målsat for, og du skal nok komme i mål med den indstilling. Altså, det næste kort, du har fået, det er 8 stave, og 8 stave handler om kærlighed. Kærlighed, der kommer flyvende til dig. Det kan også for nogens vedkommende handle om kommunikation. Det er i form af sms'er, i form af beskeder, i form af elektronisk kommunikation, altså enten Skype-samtaler, Snapchat, whatsoever. Men der er i hvert fald en masse beskeder, der flyver hen over feltet i positiv forstand, fordi vi har de grønne marker i baggrunden, og vi har den her gyldne baggrund, så der er altså ligesom noget, der blusser op i dig. Så er du fast i et forhold, så kan det også bare være en venskabelig relation, der ligesom blusser op, og som gør, at I måske igen får kontakt for første gang i mange år via Facebook eller sociale medier i den forstand. Dit netværk er klar til at skubbe dig lidt i rigtige retning, for det er ligesom om, du træder lidt vande, og tingene går lidt lidt stille i perioder. Det er også sådan med de her stave, at man kan tage det som om, at enten bliver de sendt ud i universet, så du kan have nogle tanker omkring dig selv
og universet, som du simpelthen sender ud til universet, men det kan også være, at det er universet, der sender de her beskeder til dig. Så hold lige øje med symboler her i juli måned, hvis du er krebs. Det næste kort, du har fået, det er The Hierophant. Og The Hierophant, han er vis, han er klog. Det er ham, man kommer til, hvis det er sådan, man har brug for vejledning. Ofte er han en spirituel vejleder. Så det kan være, at du opsøger en klaverjant, hvis du er meget troende. Kan det være, at du opsøger en præst, eller en musketær, eller et eller andet. Men der er i hvert fald tale om en vis person. Han har hans bog, som han kan slå op i. Så den her person er altså meget videnbegærlig, ved rigtig meget, og jeg har også lyst til at sige, at det er en ældre person, som er i dit liv, som du har brug for råd og vejledning af, og som særligt i juli måned kommer til at spille en rolle for dig. Så hvem er den her person? Er det en kollega? Er det en bedsteforældre? Er det din nabo? Det vil du i hvert fald gøre dig klogt af lige at finde ud af, hvem den her person er. Men det er i hvert fald en, som nok skal råde og vejlede dig. Og det er i forbindelse med et nyt skridt, et nyt kapitel, en ny begyndelse i dit liv, fordi vi har det her glas, som ligesom er symbol på en ny døråbning, som du befinder dig i. Og jeg kan ikke lade være med at sige, at det omhandler kærlighed, fordi vi har bærendes dronning, som kommer med overflod af kærlighed. Hun har ikke en masse bekymringer omkring, hvem hun skal give den til, eller hvor den her kærlighed kommer fra, det vælter bare ud af en. Hun er klar til at tilbyde sit hjerte, hun er klar til at tilbyde sin kærlighed. Vi har vandet ude i baggrunden, så rent følelsesmæssigt er du altså også i harmoni med dig selv her i juli måned. Du udvikler dig enormt meget. Vi har blomsten hernede, som bare stråler som en lille sol. Så du har det rigtig godt her i juli måned. Juli måned er en fantastisk måned for krebsen til virkelig at udrette noget. Så er du single, leder du efter en partner, så er det altså virkelig juli måned, at du kan sætte alle sejl ind, fordi det er altså her, at der er gode muligheder for, at kærligheden dukker op. Der er i hvert fald kommunikation i højsæde, frem og tilbage beskeder, både fra universet og til dig, men også fra en person til dig. Og så er du altså bare særlig målrettet. Men der er altså kærlighed. Der er kærlighed på vej til dig. Du er altså lidt varsom med, hvem du lukker ind bag din facade, fordi vi har mønternes konge, som bærer det her skjold. Og hvis du lægger mærke til det, så har han faktisk kun skjoldet hen over brystreligionen og mavereligionen, hvor mønten så dækker. Du passer altså lidt på dig selv på et følelsesmæssigt plan, men du har håb for fremtiden. Du tror på, at kærlighed og overflod og god økonomi også kan ramme dig. Så du er positivt tænkende, du er ovenpå, og du har det i det hele taget. Altså juli måned er bare en rigtig god måned for dig. Det er i øvrigt også din fødselsdag, så lad mig lige sige tillykke til krebsen, fordi du har jo fødselsdag her i juli måned. Vi har igen blomsten, som går igen. Vi har, og jeg plejer jo at sige, at blomster er, og særligt hvis de er hvide, er symbol på vores personlige udvikling. Så du kommer altså til at udvikle dig rigtig meget her i juli måned. Tingene kommer til at gå enormt stærkt. Og vi har altså også en sejr. Vi har en gevinst, en hvad kalder man det? Fordi vi har en kiste
fuld af guldmønter. Så spørg dig selv, hvad er guld for dig? Er det en økonomisk stabilitet? Er det, hvad hedder det, et ønske, der går i opfyldelse? Har du altid drømt om at få barn, men det har ikke... Det har simpelthen ikke lykkes. Har du altid drømt om at finde den eneste ene, og har du ikke mødt vedkommende endnu, så kan det være det, som er din guldmønt. Det kan også være, at du rent økonomisk får lidt ekstra at gøre med her i juli måned, men der er altså en gevinst, der venter dig. Det er jo også sådan, at herude, der kan du... Jeg ved ikke, om du kan se det, men der er der altså vindruer på træet, så og frugter er også et symbol på at være frugtsommelig. Så hvad hedder det? Så kærlighed på tapetet, et ønske, som du har haft længe, der går i opfyldelse. Hvad hedder det? Men der er altså også mange tanker. Der er mange tanker, du gør dig, og derfor vil du have brug for også at trække stikket. Måske er den her er det et symbol på, at du tager en lang god ferie. Det kan være, at du tager et sted hen, hvor du bare har fred og ro, og hvor du har mulighed for at være alene med dine tanker. Fordi fire svær handler om at lytte til, hvad din indre muse siger. Hvad er det, du føler herinde? Hvad er det, du mærker her? Og hvordan connecter du alle de her følelser, så du kan blive produktiv og føre det ud i verden? For det kommer du til her i juli måned. Men du er nødt til at gøre dig nogle tanker, og du er nødt til at gøre dig nogle overvejelser. Kan du lide at meditere, eller er det ikke noget, du har kendskab til, så vil du altså have godt af at lære det. Inden på YouTube er der to mænd, der hedder The Honest Guys. Jeg elsker dem. De laver nogle fantastiske videoer. De har nogle gode guidede meditationer, og nogle af de her meditationer varer altså ikke andet end 3 minutter, og 3 minutter er i hvert fald ikke for lang tid til at forlange, at du godt kan koncentrere dig. Så brug noget tid på dig selv. Gå lige i ene rum. Mærk efter, hvordan du har det, og vær nu ærlig. Vær nu ærlig over for dig selv, så du ikke, hvad hedder det, så du får truffet de rigtige beslutninger for dig. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det var simpelthen så godt, at det faldt ud af bunken, så det var jeg bare nødt til at have med. Det er altså en festlig begivenhed, du skal til. Vi har fire stave, og fire stave er ofte et symbol på en festlig begivenhed. Det er ofte en fejring af kærligheden. Vi har nemlig, og du kan dårligt nok se det, vi har de to turtelduer heroppe, og de er ligesom symbol på den her kærlige relation. Så hvad hedder det, hvem er det, der skal giftes? Er der nogen, der skal giftes? Er det kobberbryllup? Er det guldbryllup, du skal til? Måske er det baby shower. Det kan også bare være en festlig begivenhed med masser af venner og familie, hvor det ligesom er kærligheden, man fejrer, og det her med at være samlet om noget fælles, som virkelig giver dig et power boost uden lige. Det kan selvfølgelig også godt være, at du selv skal giftes, men det gælder selvfølgelig ikke alle. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er trust. Så stol nu på dig selv, stol på din mavefornemmelse og stol på dine omgivelser. Du står på den her pedestal, men det er ligesom om, du tøver på dig selv, og du tør ikke rigtig at sprede de her vinger og hoppe ud fra den her kløft og springe ud i det her nye eventyr. Nogle gange er vi altså nødt til at slå vores hoved fra, og så man kan ikke gå på vandet, hvis ikke man tror, at man kan. Så tro flytter bjerge, og så brug din styrke, strength. Brug din styrke. Du har så meget indre styrke, men det er ligesom om, at hvad hedder det? Du ikke selv
ligesom kan anerkende den her styrke, du har. Så få din styrke frem, så du virkelig kan gå all inclusive, skulle jeg til at sige, for det her, som du nu har sat som mål. Og så husk, fordi du har fået Sanctuary, hold kæft, jeg kan jo slet ikke snakke, som handler om, at du skal huske at forkæle dig selv. Så har du badekar derhjemme, så fyld badekarret, eller put noget make-up i hovedet, eller gå til frisøren og få ordnet lokkerne, eller få din bedre halvdel til at massere dine fødder, det korte af det lange. Gør noget godt for dig, fordi du fortjener det, fordi du er vigtig. Og det er så vigtigt at pleje dig selv og din sjæl. Apropos de fire svær, så gør det nu, fordi du er helt særlig. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er den krystal, som der kan hjælpe dig særligt her i juli måned. Og du har fået en titanium regnbuekvarts, og der står mange sider. Der er mange lag og aspekter i den situation eller den person, som du spørger til. Og det er lige nøjagtigt apropos det her med dem, som der særligt har med kærligheden, eller der bliver ramt af kærligheden, hvor den her sten styrker dig her i juli måned. Kære krebs, det var, hvad jeg havde til dig her i juli måned. Tusind tak for alle de rosende ord og de søde kommentarer. Jeg elsker hver eneste af dem. Må du få en helt igennem fantastisk fødselsdag og juli måned. Smid mig en besked, hvis det er, som du ønsker en personlig læsning. Og ellers så ses vi i august måned. Ha' det godt. Hej!